Inshallah. Det ringer nu. Ja, det er Søren. Ja, hej. Er det Søren? Hej Søren, hej. Grillaften. Grilla? Ja, når det er fra klassen kommer. Og se, hvad der er svinpølse til den grill. Okay, Søren, min mor spørger dig, kommer der til at være svinekød i form af pølse til den grillaften? Der kommer til at være svinekød. Så skal du ikke stille fisk. Er der mulighed for, at det kan være oksekødspølse? Okay. Falafelpølse. Du spørger om det er falafelpølse. Der er oksekødspølse, mor. Det er fint. Ja. Okay, jeg kommer. Ja, oksekødspølse, det er rigtig godt. Ja, vi ses så. Ja, hej. Så du skal ikke stille fisk med den oksekød. Mor, jeg tager til den fest. Der kommer svinkød i oksekød, så ved der kun falafel. Mor, jeg tager til den fest, og der er oksekødspølse. Du er alt for bekymret. Så skal du komme drikke? Søren, du er en god ven, men jeg drikker ikke alkohol. Det siger min religion, jeg ikke må. Jeg kan godt lide dig. Du er en god danske, men jeg kan ikke lide det alkohol, og jeg må ikke for alle dem gode. Så der kommer en pølse din vej om lidt. Det skal være oksekød. Den bliver svine. Sig til Lina. Vi har kun svinekød. Så har du nødt til at spise svinekød. Alla kan ikke lide gris. Men kom nu. Orale har vi. Orale. Jeg kan ikke det der, okay? Jeg er sådan mest til Christoffer eller Nicolas. Ja, okay. Er du også til det? Ja, helt sikkert. Ja, okay. Jeg elsker bare hans musik. Ja, ej, vi står helt på bøffen. Skal du ikke have smag? Ja, så den her. Jo, det kan jeg godt. Ja, så skal Jeg vi lige have skulle lige over og hente min oksekødspølse. Vi skal lige tænde den, ikke? Så bliver det sådan nogle... Du lugter røg. Nej. Du røger cigaret. Det er den danske. Jeg sværger, de rører cigaretter som skorsten. Lige så meget som vi rører vandpil. Så bare hurtigt, jeg er ikke rører. Har du drukket den alkohol? Alkohol? Har du spist det svinekød? Nej, Habibi, slap af, men jeg har ikke drukket eller spist noget. Vi lugter til dig nu. Du lugter røg. Du lugter den Ja, cigaretrøg. det er ikke mig. Det er aldrig at blive sur på dig nu. Jeg vil ikke. Kom ned på benene og bed din bøn.